I dag følger heldet mig, Azrael. Jeg kan mærke det i mine knogler. Ja. Hey, spølver! Se her! Yeah. Hørte du det, Azrael? Jeg sagde jo, at jeg følte mig heldig i dag. Kom nu, Skæmtesmidt. Vi mangler stadig at samle en masse brænde. Gargamel! Denne gang slipper I ikke væk, I afskyelige, blåskimlede bæster! Hose! Skæmtesmidt, pas på! De bevidstløse, ham og Azrael, ville ikke være smølfede, hvis de altid var så søde! Det ville være himmelsk! Ja, himmelsk! Bare... Hey, jeg får en idé! Hold øje med dem! Jeg smølfer tilbage om lidt! Det var planen! Hvad synes I? Lyder fedt! Vi gør det! Jeg hader planer! Okay! Skræddersmølf, du smølfer kostymerne! Byggesmølf, du smølfer kulisserne! Skynd jer! Gargamel og Azrael vågner snart! Vågn op, troldmand! Vågn op! Hvad foregår der? Hvem er I? Er det ikke ret indlysende? Nej! Mener I, at jeg er død? Det kan du godt kalde det! Men jeg kom altså heroppe! Jeg vidste, det var rigtigt af mig at have de smølfer! Faktisk er vi ret glade for smølfer heroppe, troldmand! Er I? Jeg mener, er I det? Og ifølge vores register ser din fremtid ikke for lys ud! Ikke smug, kigge! I sender mig! I sender mig vel ikke derned, vel? Jo, det er jeg bange for! Nej, Azrael, fang nogen æren! Vi har problemer nok! Der er kun én måde, du kan redde dig selv på, troldmand! Ja, kun én! Du må tage tilbage og være flink mod smølferne! Flink? Flink mod smølferne? Det skal jeg nok! Jeg skal nok! Og jeg ryger dernede! Udmærket! Luk øjnene og tæl til 10! Og husk nu, vær flink mod smølferne! Ja, det skal jeg nok huske. Bare rolig! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Vi er hjemme igen, Azrael! Åh, tak dernede! Jeg mener tak deroppe! Jeg er en ny troldmand nu! Vent og se! Jeg er flink! Kom, Azrael! Vi må finde nogle smølfer! Og være flinke imod! Ja, nu kommer de! Lad os nu se, om det virkede! Kom her! Flygt, flygt! Nej, vent! Bliv nu her! Jeg er en flink fyr nu! Løb ikke! Jeg vil være jeres ven! I er vidunderlige, elskelige, yndige væsner! Det er varmt! Nej, Gargamel! Du har fanget os! Nej, på ære! Jeg vil være flink mod jer! Flink mod os? Hør her, vi er ikke smølfede i går. Du narrer os. Nej, slet ikke. Jeg er blevet en anden. Jeg vil gøre hvad som helst for jer. Nej, Azrael. Sagde du hvad som helst? Ja, hvad som helst. Bare sig frem. Jo, vi kan da nok komme i tanke om et par ting. Hvordan smølfer det, Gargamel? Fint. Au, helt fint. Du mener smølfed, ikke? Jo, smølfed. Vandet er ikke for koldt for dig, vel, Gargamel? Ja, nu skal du jo nødt blive forkølet. Nej. Det er absolut smølf perfekt, mine. En rivende små... Hvad? Wow!
Sikke en smølfed skovtur, var smølfer? Det var du nok smølfer. Er du sikker på, at der er nok malingkakke med? Åh, masser. Masser af maling. Husk også at male forneden. Nå, ja. Jeg skal nok få rang på dig, din modbydelige lille. Sagde du noget, kakkemal? Jeg sagde bare, at det er længe siden, jeg har moret mig så meget som i dag. Tusind smil, kakkemal. Det var himmelsk. Du kan hjælpe os. Ja, vores plan virkede fint. Vi smølfes i morgen, gamle kut. Gamle ven. Vi ses i morgen. Og dovenskab er roden til alt ondt op. Gargamel, vi garanterede ikke noget om dovenskab. Vel, Gargamel? Nej. Plukke smølfebær. Smølfe? Reparere broen over floden. Smølfe. Male dæmning. Smølfet, gammel smølf! For smølf dig! I får sørme lavet en masse mine smølfer. Jeg er meget stolt af jer. Jo, altså, gammel smølf, vi nager gar. Kom nu, smølfine. Gammel smølf skal hvile sig nu. Bare rolig, gammel smølf. Vi har smølf på det hele. Ja, nemlig det hele. Jamen dog, sikke artige de er. Jeg kan ikke klare det mere af sig selv. At være flink mod de modbydelige, kvalmende små blå bæster strider mod hele mit vidunderligt ondskabsfulde indre væsen. Vær hilset, troldmand! Vi vil lige slå et lille smut omkring. Åh, hvor vidunderligt. Her er dine gøremål for i morgen. Nej, hvor endte var? Hvis jeg var dig, troldmand, ville jeg lænke den kat. Det skal jeg nok. Jeg hader lænker. Farvel, troldmand. Bare klem på. De små modbydelige snydetampe. Det er et af deres lumske numre, hva'? Men det her er den allersidste gang, de nærer mig. For nu ved jeg lige, hvordan jeg udsletter dem. Sikke en smølfed kat. Jeg er smølf som ny. Smølfiner, smølfiner. Hvor er alle smølferne, denne smølfede mor? Gammel smølf. De er hos Gargamel. Gargamel? Jeg er altså ikke sikker på, at vi skal tage dig med til landsbyen, Gargamel. Men hør nu her. Hvis jeg er i landsbyen, så er det jo nemmere for mig at dræbe jer. Jeg mener hjælpe jer. Tja, det er vel rigtigt. Det er også på tide, at gammel smølf hører om dit nye jeg. Mand, hvor bliver han smølfe stolt af os. Bare rolig, smølfer. Gargamel vil bare hjælpe os med vores arbejde. Nemlig, det er rigtigt. Hjælpe. Og jeg er sikker på, at I også vil hjælpe på min appetit. Efter dem er sejl. Giv op i afskyelige, blåskinglede kryb. I har ikke en chance. Hvad er det, du smølfer, troldmand? Hvad var det? Din samvittighed stemmer. Samvittighed? Har jeg da en samvittighed? Ja, selvfølgelig. Hey! Forlad denne landsby. Lad smølferne være i fred. Nu er du latter. Hold så op med det der. Kun hvis du forlader denne landsby. Okay. Jeg er på vej. Og tag katten med. Kom her, elendige kræ. Hurtigere, troldmand! Nu finder jeg aldrig deres landsby igen. Det er også meningen. Hey, au! Men hvor var det heldigt, at den sky redde os fra Gargamel? Før gammel smølf opdagede vores nummer. Vi må lægge en bedre plan næste gang. Det er slut med planerne. Ellers siger jeg det til gammel smølf. Er det forstået? Ja, store samvittighed.
Opfør jer ordentligt alle sammen! Ja, yes, stor samvittighed! Jeg holder øje med jer! Hvordan smølfede det, gamle smølf? Helt utroligt, smølfine! De hoppede i med begge ben, lukkede øjne og æg!